vælge mellem ca. 100 revynummer. Vi har ikke plads til dem alle sammen, og de er heller ikke lige gode. Så nu kan vi klar til årets fraklip. Det nye job som dørmand. Ja. Det var sgu da dejligt. Næsten. Hvad fanden mener du med næsten? Jamen det var hende den der kvindelige chef, hvor rigtig imponeret over mine armemuskler. Men så... Jeg misforstod bare fuldstændig ikke, at hun spurgte derfor langt min anciennitet eller hvad. Og det var godt, vi blev færdige med at handle, hva'? Ja, nu skal vi hjem og rigtig hygge os. Ja, det skal vi. Og så skal vi se en film. Ja. Yeah. Og du må bestemme. Der skal være porno. Passer det til brun, siger. Jeg ved, hvor der findes en have så skøn. Jeg ved, hvor der findes en have så skøn. Sig mig engang, hvad du står og laver. Mig? Ja, nej. Nej, jeg står bare og synger rundesang. Hey, Niels! Ja. Ved du, hvordan man kan se, at man kommer ind på en lesbisk bar? Nej? Jo, selv billardkugler bruger der ingen kugler. Hej, hej! Hvad så? Kan du fortælle mig, hvad der både gør mig ked af dig og glad på samme tid, hva'? Ja, du elsker bedre end min kammerat. Ej, ved du hvad, Skander? Nej. Min datter, hun er kun 6 måneder gammel, og hun har allerede lært at sige sit navn. Hold da op, hvad hedder hun? Ada. Du som er ekspert i sex, okay, ting. Uja. Ved du hvad en 602,58 den er? Hvad er det? Ej. Det er 69 omregnet i euro. Jeg har ikke bestilt en blinkslærm. Det var noget med at sprænge vandrøret i kælderen. Jeg har ikke nogen sprænge vandrøret i kælderen. Jamen, havde det ikke fru Nielsen? Nej, de flyttede der for halv år siden. Ah, det er fandme godt gjort. Så slipper man alt, hvad man har i hænderne. Skynder sig afsted, og så når man kommer, så er de væk.